Danske tjeneste meddeler, at der på udstillingen af Danmark i dag, som vi overfører, eksploderede en brandbombe under en liste over danske patrioter, der var bosat under besættelse. Bomben, som er blevet anbragt i lokalet, er en mand, der kom med en pakke og spurgte, om han måtte sætte sit fotografiapparat på en stol, blev slukket, før der var bedre anrettelse og skade. Vi gentager, at Danmarks Frihedsråd har udsendt en opfordring til den danske befolkning om at ære og mindes de faldne fra generalstrejken ved 2 minutter. Der lyder hilsen til Peter Lille fra farmand. Simon, Abel, Tom, Jean, Gert, Lukas, Josefine, Niels, Vivian, Meta, Egon, Fritz, Carla, Abraham, Julia, Nadine, Lyk, Jane, Hannibal, Monika, Tønnes, Astrid, Donald, Herodes, Margaret, Jessica, Mercedes og Diana. Og det skal han fanden tale mig på betalt, det svin. Thank you.
rejser ud på vejen. Ja. Jeg er præsten. Brevet her, vil du give det til min kæreste? Skal jeg læse et stykke? Altid fredig, når du går. Veje Gud tør kende, selvom du til målet når først ved verdens ende. Kæmp for alt, hvad du har kært. Dø, om så det gælder. Der er livet ej så svært. Døden ikke heller. Kære elskede Anne, nu er tiden gået, min ven. Jeg skriver dette brev til dig i håb om, at du vil læse det højt for Pusse, når hun bliver stor nok til at forstå det. Det gør mig ondt, at jeg nu skal forlade jer, men jeg er rede til at tage herfra, og mit mål er nået. I morgen skal du tage Pusse med ud til min mor. Jeg er sikker på, at hun vil tage sig kærligt af at bede. Jeg beder dig opkalde Pusse efter min mor. Hun har gjort så meget godt for os. Nu skal du ikke blive ked af det, når jeg er borte, for sådan måtte det jo gå. Find dig en anden og mor dig, så du kan glemme mig, for jeg vil sådan ønske, at du kan leve videre i en forhåbentlig bedre verden. Inderst inde glemmer du mig aldrig, det ved jeg. Men liv videre, og lad være med at tænke på mig. Genoptag den uddannelse, du var i gang med som barnets danser. Til sidst vil jeg blot fortælle dig, at jeg har det godt og er reddet. Tilgiv mig og lev vel, din elskede Bille.
Ah!